Lige i hjertet af Danmark ligger Odder Kommune. Kommunen er indrammet af Horsens Fjord mod syd, Norsminde og Aarhus mod nord og den østjyske motorvej mod vest. Og mod øst ligger Kattegat med Samsø og Tunø. Odder er en hyggelig handelsby med et stort udvalg af specialbutikker og supermarkeder og et stort udbud af kunst og kultur. Med sine over 11.000 indbyggere kan Odder byde på ægte byliv. Ja, det vil ikke helt ved siden af at kalde Odder for et rigtigt smørhul midt i landet. Dejligt ved Odder, det er jo, det ikke er større end det er, og man kan komme hele vejen rundt. Vi har jo selv et sommerhus i Norsminde, så det siger mig meget med naturen og friheden og vandet. Vi har det hele lige ved hånden. Ud mod Kattegat ligger strandene, lige fra Norsminde over Rode til Saxild, Sondrup og Hov, vil nok nogle af Østjyllands bedste strande. Og i de små havne ved Norsminde og Hov er der hyggelige miljøer og gode muligheder for fritidssejlere. Fra Hov sejler færgerne i fast rutefart til Samsø og Tunø, med de muligheder, det giver for en dejlig familieudflugt. Og i Odderby er den økologiske have et besøg værd. Her kan man opleve den nyeste viden om økologisk havebrug i praksis. Du kan også tage familien med på Danmarks ældste minigolfbane, eller på en hyggelig indkøbstur i de mange gårdbutikker langs Odderkysten. Hele området er præget af den smukke natur og det afvekslende landskab. Fjorde, å og kystlinje, by og land. Overalt er der muligheder for et aktivt fritidsliv for hele familien. Hvad enten man er til løb, cykelture, fiskeri eller fritidssejlads. På jobfronten byder Odder på masser af muligheder. Ikke mindst med mulighederne i de to nærtliggende storbyer, Horsens og Aarhus. Til Aarhus går der både tog og bus, og køretiden er ikke meget mere end en halv time. På boligområdet har Odder også meget at byde på. For eksempel hvis du ønsker at bygge selv, eller hvis det er fritidslandbruget, der er drømmen. Er du mere til en leje- eller ejerlejlighed, er der også masser af muligheder. På uddannelsesfronten er Odder Kommune meget attraktiv. Med sine 9 folkeskoler og 4 friskoler fordelt rundt i hele kommunen, gymnasium, handelsskoler, ja, på alle uddannelsesmæssige områder er Odder i front. Og det, du ikke finder i Odder, findes en halv time væk i Aarhus eller Horsens. Velkommen til Odder.